Sidste år i Europa League her på stadion var der en helt fantastisk stemning, så det er klart, det er noget, som vi alle sammen glæder os rigtig meget til, og det skal vi bare gå ud og nyde sådan en kæmpe oplevelse. Du er en ung mand. Hvor stor en oplevelse var det egentlig at spille dernede i Standard Liège? Jo, det var en kæmpe oplevelse. Bare det at få lov at spille her i Europa League gruppespil, det er rigtig stort som 21-årig, specielt på min position. Men igen, altså, jeg går bare ud og nyder det og glæder mig til de her kæmpe kampe og putter i rygsækken, fordi det er noget, som jeg i den grad kan tage med mig fremadrettet. Ja, hvad er det mere konkret, du får med ud over noget rutine? Jamen altså, du får for alvor lov til at komme ud og mærke, hvordan det er på internationalt niveau, og hvor god det er. Mærke stemningen, atmosfæren og hvad det er, man egentlig skal forholde sig til i løbet af sådan en kamp. Og igen, ja, det er noget, som jeg kan bruge fremadrettet, og sidste gang gik det godt, og det er den selvtillid, man får gennem sådan en kamp, det tager man også med. Og nu gælder det så Red Bull Salzburg torsdag. Hvor meget kender I egentlig til dem? Ikke særlig meget. Vi har faktisk slet ikke kigget på dem endnu, fordi vi har fokus på den her kamp i dag. Men det er klart, at de kommende dage, der får vi set noget video, så vi ved, hvad der kommer her til byen. Men med den selvtillid, I viser i øjeblikket, er det så ikke næsten ligegyldigt med at kende modstanderen? Ja, det kan du godt sige, men vi skal også bevare begge ben på jorden, og vi skal stadig gå udmygt til de her opgaver, fordi at vi ved også godt, at det er nogle store hold, og vi er undertippet, så at begynde at tro, at vi kan køre dem rundt de her Salzburg, det er så vi for naive, og det er måske ikke den taktik, vi skal lægge for derinde. Men hvad vil egentlig være tilfredsstillende resultat for jer torsdag? Det er svært at sige. Altså, selvfølgelig så går vi efter at vinde, men det er svært at stå og spore om inden kampen. Nu må vi se, hvordan kampen forløber sig, og så tager vi den derfra. Er det den klassiske med, at I ligesom tager en kamp ad gang i Europa League-gruppespillet, og så ser I, hvor det ender til slut? Ja, det er nok den helt tørre, den der, fordi at igen, altså bare det, vi er med, det her en kæmpe overraskelse. At vi så går ned og vinder i Liège, det var så igen nogle store overraskelser. Så vi tager det egentlig bare lidt, som det kommer, og så må vi se, hvor langt det rækker. Lige her til sidst, er det de største kampe i karrieren for dig, hed til de her Europa League gruppespilskampe? Ja, bestemt.